første punkt på dagsordenen. Jeg har tilladt mig at vil vise nogle små ting her i kvartmål, fordi at det simpelthen sparer papir, og så også fordi så er det nemmere ligesom at klippe klister sådan ganske hurtigt. Men det fungerer fuldstændig på samme måde i fuld størrelse. Så jeg viser det i kvartmål, men det fungerer som om det var i fuld størrelse. Så jeg har printet kvartmåls grundformen her i en hulens masse stykker. Du kan gøre det samme, fordi så kan du prøve at lege med den og se, hvordan man kan flytte rundt på indsnit og lave ting og sager ved det. Så det vil jeg anbefale dig at gøre. Og så har jeg printet den her kvartmålssignal, som ser sådan her ud, og jeg har foldet den ved tallene, sådan at vi kan bruge den som en almindelig lineal. Så den passer, som om nu er vi mini-mennesker. Yes! Og det første, jeg vil vise dig, det er, hvordan du kan få den her til at virke som en helt almindelig, simpel, lige op og ned kjole, hvor vi fjerner det her indsnit, der er oppe i toppen, fordi det er ikke de fleste kjoler, der har det. Altså, det kunne sagtens være super pænt at have sådan et indsnit her, men de fleste, de har dem herude i siden. Og det her ved ærmegabet, det er heller ikke særlig tit, man ser, at der er indsnit i ærmegabet på bagstykket. Så det skal vi også have flyttet. Så det er det første, jeg gerne vil vise dig. Og vi går ud fra det her brystpunkt her. Det er jo der. Det bruger vi som hængsel. Det, man kunne gøre, det var, at man bare lavede en fuldstændig vandret streg ud til sidesømmen her. Men så vil jeg lige fortælle dig en hemmelighed. Hvis nu, at vi starter fra brystpunktet her, og så drejer linealen en lille smule nedad, sådan at den streg, der går fra sidesømmen, går op mod brystpunktet, så løfter det lige brystet lidt. Og det er rigtig, rigtig smart, hvis du har en lidt større barm. Så det, jeg gør, og det er x antal centimeter, det behøves man ikke at tænke så meget over, men sørg for, at den skroner lidt op mod brystpunktet, den streg, vi kommer til at lave her. Således her. Så det, jeg vil gøre, det er, at jeg vil simpelthen klippe op herude fra sidesømmen til ind til brystpunktet, og så vil jeg klippe i en af de her ben her. Og du må endelig ikke gøre det her ved den grundform, du har tilrettet. Du skal først udkopiere den. Altså, hvis du har din grundform klistret op på noget mønsterpapir, så har den sådan for evigt, og så simpelthen tage en ny mønsterdel, når du vil begynde at lege med det her i fuld størrelse. Sådan at du altid har den originale uændret, som den skal være, fordi så kan du altid lege med de udkopierede grundform. Sådan du ikke skal lave den igen og igen og igen. Men således, nu har vi lavet et indsnit, så er der lige en lille detalje, jeg gerne vil ændre her, hvilket er, at jeg har ikke lyst til, når jeg skal sy, at det her indsnit, det bliver syet helt ind til brystpunktet, fordi så kommer det til at virke som en spids derinde. Så det jeg gør, det er, at jeg klister det her mønsterpapir nedenunder. Jeg gør det lige på den anden side, så jeg rent faktisk kan tegne på det. Og så tager jeg min lineal og måler 2-3 cm inden fra spidsen og ud i indsnittet her. Og sætter en streg. Jeg siger bare 2,5 for en god ordens skyld. Jeg laver lige en ordentlig fed streg, så du kan se, hvad jeg laver. Sådan der. Og så vil jeg tegne indsnittet. Jeg finder midten af det her, mellem de her ben. Og så vil det så blive den nye spids. Fordi at mit brystpunkt, det går jo helt herud til. Men hvis jeg syr dertil, så bliver indsnittet sådan ret spidst lige på spidsen af mine fordele. Således. Så mit indsnit, det bliver syet dertil, når vi skal til at sy den op i stof. Og så har jeg et forstykke, der vil sidde ganske pænt på mig, hvor jeg syr et indsnit her og syr et indsnit her. For resten, nu er jeg i gang med det. Så når jeg skal sy den, så vil jeg selvfølgelig også sy den her hen til 2-3 cm væk fra brystpunktet, så de ikke sådan mødes i midten her. Så der tegner jeg også lige nye ben. Det var godt, jeg lige var vågen der. Haha. Men således. Og således. Så benene bliver lidt kortere her. Så de går 2-3 cm væk fra brystpunktet. Både den i siden og den ned mod taljen her. Så har du et forstykke, du kan gå ud fra. Helt simpel, og den er lige op og ned, og så kan du jo så vælge, hvis du kan jo måle fra din talje og ned af din ben, ned af din krop, hvor langt du vil have selve nederdelen til at være. Og så måle her foran og sige, jeg vil gerne have, at den skal være 45 cm.
så kan du så sige 45 cm, og så simpelthen lave en ny bund hernede, så får du en nederdel, der er 45 cm, og du fortsætter bare dem her. Altså det vil være sådan helt almindelig lige op og ned nederdel. Den kan man jo så ændre på til at gøre lidt smallere hernede, hvis du vil have et pencil skirt, eller give noget mere vide, hvis du vil have en mere A-form her. Det kan man godt gøre. Og vi tager lige bagstykket, men nu tager vi bare lige formen herop for ligesom at få sådan standard kjolen, sådan helt klassisk lige op og ned kjole. Vi har det her indsnit, der er bagpå ved ærmegabet. Det er sjældent, man ser det syet. Som oftest, så finder man den korteste vej op til halsen her. Og jeg har selvfølgelig ikke en gennemsigtig lineal, men det her, det fornemmer jeg, er den korteste vej op til halsen. Således. Og så har jeg tænkt mig at klippe ned i den. Og igen, ligesom vi gjorde foran, klip det ene ben af indsnittet her. Og så simpelthen dreje indsnittet sammen, det eksisterende indsnit sammen, så ærmegabet bliver lukket, eller helt, sådan der. Og nu klister jeg lige udenpå her. Sådan der, og så kommer indsnittet til at sidde herop for oven, og det kan man godt sy uden nogle problemer, og det ser faktisk ganske nydeligt ud. Det ved jeg ikke, om du har lagt mærke til nogle steder. Og hvis den laver et lille bitte hak, som den for eksempel gør her, så kan du jo lige jævne med en blyant. Så har vi et forstykke og et bagstykke, der sådan er helt almindeligt lige op og ned, så at sige. Og jeg forlænger lige nederdelen her også. Men det var for eksempel et eksempel på en simpel kjole lige til at lave ud fra grundformen. Og det er jo nok det letteste at lave, når du har din tilrettede grundform. Således. Og ærmer, det kan man jo bare sy som er. Hvis ikke du kan lide det her indsnit, så kan du godt. Nu tager vi ærmet med. Hvis ikke du kan lide det her indsnit, det er ligesom det, der gør, at det former sig pænt omkring din albue her. Hvis ikke du kan lide det indsnit, så kan du jo måle, hvor meget der er her. Der er omkring 5 cm, så kan du i teorien tage 2,5 cm fra hver side her, og så simpelthen bare jævne sidesømmene på ærmet ind her. Så skal du bare huske at sørge for, at den længde her, at de her sidesømme, de bliver lige lange. Så jeg jævner den her indad, og jævner den her indad. Det er så, du bibeholder den samme bredde i ærmet, så at sige. Nu kommer jeg til at tage lidt fra albuebredden, men det er som regel ikke et problem. Så gør vi sådan der, og så kan vi jo så måle. Den her side er en lille bitte smule kortere end den anden side på konstruktionen. Nu skal vi se her. Hvis vi siger 46 her, og så måler vi den anden side, og måler 46 her. Og på den anden side er den 47. Så lad os sige 46,5, og så går vi lige lidt længere ned her. Og så kan vi jo sådan lige runde den en lille smule, ligesom så vi følger den her runding her. Sådan. Fordi så bliver det ligesom mere stof under armen, der hvor man bøjer her. Så kommer det også til at være ned, men ellers så kan du også bare lave den fuldstændig lige over. Men det plejer at være lidt yndigt, hvis der er en lille bue her. Så det kan du godt gøre. Du kan bare fjerne indsnittet her og tage det ud fra siderne. Og sørge for, at din hånd kan komme igennem. Og så kan du dobbelttjekke, om din albue kan være der. Det skulle den gerne kunne. 30 cm burde være rigeligt. Og om din overarm kan være der. Men det skulle den jo gerne kunne, eftersom vi ikke har lavet noget om der. Således kan du lave et helt almindeligt simpelt kjolemønster med almindelige indsnit, der går der og der og der, og justere længden på nederdelen. Hvis du vil have en meget kort, kunne du lave den kortere, og du kan også lave kortere ærmer og sådan nogle ting. Men jeg vil lige vise i første omgang, hvordan man laver en helt simpel kjole ud fra din grundform.